Kunne du også godt tænke dig at træne på en sprit ny måde, og ikke den gammeldags metode? Og når jeg siger gammeldags, så er det ikke fordi, det nødvendigvis er en hård metode. Nej, gammeldags metode, det er noget, der foregår derude nu, hvor din hund evig er altid under kommando. Sæt, stå, dæk og alle mulige andre ting. Nej, vi vil hellere træne, når det er, at hunden den tænker selv, altså selv tingene, og selv finder løsningerne. Det sætter sig på den lange bane meget, meget hurtigere, for det første. Og for det andet, så er det ikke din og min pligt at kontrollere vores hund, eller vores valg for den sags skyld. Nej, det er vores pligt at lære vores hund at kontrollere sig selv. Så vil du gerne være en del af det, og gøre det fra starten af, du kan også gøre det, selvom du ikke starter fra starten af, så bliver det bare lidt sværere, og det tager lidt længere tid. Men du kan gøre det fra starten af, så kan du gå ind og se det i vores online hundetræning. Hvordan Lulu og jeg eksempelvis kommer derhen, og hvordan jeg også har gjort det med tusindvis af andre hunde.